Jeg kunne godt tænke mig at lave et spyd af frossen tis. Helt frossen tis. Og så dolke en igennem hjertet. Fordi når, så dør han. Og så når politiet kommer, når CSI kommer, så spydet smeltet. Og så sidder de. Der er nogen, der har pisset ham ihjel. Og selvom de finder mig og anholder mig, så er det stadigvæk lidt fedt. Der er stadig lidt respekt omkring Brian Mørk. Fordi han er fucking farlig. Selvom det er en lidt tilspidset situation, når de fanger mig, ikke? Det er sådan noget. Smid våbnet, smid våbnet!